Vi har en funktion med forskriften f af x er lig med 3x i anden, og vi vil gerne finde hældningen ved et bestemt punkt på grafen. Og det punkt kan vi kalde P. For at finde hældningen ved punktet P, så indsætter vi en tangent, som vi så skal finde hældningen af. For at finde tangentens hældning, så bliver vi nødt til at finde et andet punkt for funktionen, og det punkt kan vi så kalde Q. Koordinatet til punktet Q er x gange y, og koordinaterne til punktet P, det er x0 og y0. Så indsætter vi en sekant mellem de to punkter. For at finde hældningen af den her sekant, så skal vi bruge formen sekantens hældning er lig med funktionen af x minus funktionen af x0. Divideret med x minus x0. Da vi kender funktionen af x, 3x i anden, og funktionen af fx 0, 3x 0 i anden, så kan vi indtegne det. Nu skal vi så have tallene over brøkstregen til at minde om dem under brøkstregen, så at de kan udgå med hinanden. Og det gør vi ved allerførst at sætte 3 uden for parentesen. Og så bruger vi tredje kvadratsætning. Nu har vi så x minus x0 stående både over og brøkstregen, og derfor så kan de udgå med hinanden. Derfor har vi altså nu, at sekantens hældning er lig med 3x plus x0. Da vi gerne vil have q til at ligge så tæt på p som muligt, så sætter vi x0 ind på x plads. Det vil altså sige, at sekantens hældning er lig med 3 gange 2x, hvilket er lig med 6x.